Hej og velkommen til denne Let's Play. Hej. Det første afsnit næsten, der var simpelthen ikke noget billede på, så vi har købt den her solcelle. Vi spiller på Soul MC. Og vi har også købt den her Batbox, ikke? Jo. Og Martin har været lavet mine lidt, og det skulle så have været med i det andet, men det kom det så ikke på grund af Video. manglende billeder. Man kan godt høre, Nå. hvad vi siger, men det er sådan lidt. Nå. Vi har fundet den her ø, og her vil vi så lave vores base. Og Ja. Gid, at folk kunne ikke can someone turn the rain off. Hvis der hedder nogen herinde. Og de er ikke groet. Er de groet? Det er ikke. Der er ikke nogen herinde. Der er ikke nogen herinde udover os. Nej, anden end os. Og jeg er ved at lave noget mad her. Skal jeg lige lave nogle tools til dig også? Det må du gerne. Okay. Hvad for nogle tools vil du have? Det ved jeg faktisk ikke. Okay, hvad skal vores plan være til at starte med? Jeg skal Plan? have noget træ. Jamen, hvad for en base skal vi have? Skal vi have sådan en mega high-tech en? Ja, det synes jeg. Okay. High-tech, det er altid det bedste. Så high-tech, det er temaet, eller hvad? Ja. Og hvad med roller, eller hvad man skal sige? Miner du, eller miner vi begge to, eller er det sådan... Altså, jeg synes, vi begge to, vi skal mine i starten. Nå, ja. Så når vi kommer længere, så jeg vil gerne være farm i hvert fald. Wow. Jeg er lige oppe i det her træ. Det er med højt. Okay, men jeg skaffer lige noget træ lige nu. Og så får jeg gang i farmen. Med alle de der specielle seeds, der også er. Der var noget barley, kan jeg huske. Og noget andet. Nogle cotton seeds. Noget bomuld. Det er noget med, man kan bruge det til uld, kan det passe? Yep. Det tror jeg, der er i hvert fald. Ja, det mener jeg. Og mobs, det kommer vi nok ikke til at møde så mange af. Jo. Hvad? Jo, du skal bare gå ned og mine, så er der masser. Jamen heroppe, tænker jeg. Nå. Vi skal bare have en masse fakler. En masse fakler heroppe i hvert fald. Nede i minen, der er det lige meget. Ja. Okay. Jamen, godt, jeg tror alt træet er væk her. Oh, yes, redstone. Wow, redstone. Vi skal have lavet noget redstone også. Altså et eller andet redstone. Måske en automatisk farm eller et eller andet. Nå. Og Søren, hvem tror du, der kommer til det? Det gør du nok, for du er redstone generet. Hvad var det? Med redstone. Der er et æble her. Og træ. Noget mere træ. Nogle saplings. Jamen, jeg skal nok prøve at hjælpe til. Jeg er bare ikke så god til at huske det. Vi skal have noget biogas op at køre. Hvis det er med i det her. Det mener jeg, det er. Æble. Fuck, der er mange blade på det her. Det er da helt ekstremt. Prøv lige se, Martin. Der er i hvert fald biogas engine. Ja, så burde der også være biogas anlæg og sådan noget med. Og det har vi jo prøvet at se, hvordan det skulle gå. Ja. Har du fundet noget lava? Jeg har fundet noget obsidian. Det kan jeg lige hugge. Har du en diamond pickaxe? Ja. Man starter med 5, når man loader. Eller man får 5, når man loader noget. Vent lige. Hvad med noget jern? Har du en jernpickaxe? Nej. Diamant, ikke? Ja. Jeg har 3 jern på. Der ligger 3 jern i kisten. Double chesten. Double chest. Ja. Og så skulle jeg også gerne lægge 2 sticks i. Nå ja, men det har også sticks, så jeg havde det faktisk lige præcis 2. Det var da jeg lavede min hoe, tror jeg nok. Okay,
den der pickaxe, den skal lige væk. Ja, så jamen, jeg kommer ned og miner med dig. Okay. Det var ikke det, det var ikke det, jeg skulle. Jeg skal have 3 jern mere. Vi har en ovn der. Er der noget kul i ovnen, ved du det? Ja, ja. Der, okay. Der er noget kul, så tager vi lige de 3 der. Så laver jeg lige en spand. Og så lad os lave en cobblestone generator, bare for sjov. Bare fordi vi kan. Fordi så skal vi ikke ned og mine hele tiden, og så kommer der så meget andet gravel og alt muligt. Vi skal faktisk bruge gravel til noget. Til flint? Til buer, eller hvad? Nej, til grout. Nå ja, til grout, ja. Så skal vi lave det der... Store smelteri. Ja, det er det, der hedder. Der. Og det er med i Modern Tinkers Construct. Er det det? Ja, ja. Okay, vi har allerede uranium. Ja, 1 år. Ja, men vi har... det her er bare noget, der kan være her. Nej. Jeg udsmykker lige vores sø. Med de Hvem der... siger du må det? Det siger jeg. Og det er faktisk rimelig flot, det her. Woo. Hashtag pretty flowers. Og jeg elsker nogle af de nye blomster, der er kommet. Både i almindelig Minecraft og sådan. Og det kan du faktisk lave noget rimelig flot noget med. Ja, jeg fandt lige diamanter. Så vi kan snart få et enchantment table. Ja, vi mangler bare en bog. Og vi har ikke noget læder. Nej, Kan man sælge cobblestone? det tror jeg ikke. Okay. Så skal vi finde et eller andet, man kan sælge, som er ok nemmere at få fat i. Og så køber vi dyr spawn eggs. Hvis man kan det. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave. Jeg kommer ned og mine med dig. Lige om lidt. Det var det, jeg skulle. Det var en spand. Det skal ikke være en saks, det skal være en bagt. Sådan der. Okay, så finder vi lige noget lava. Og så laver jeg en cobblestone generator, hvis jeg kan finde ud af det. Det er altid med at lave det til obsidian. Yay. Hvor mere redstone? Oh my god, der er sådan en regnbue over her. Regnbue. Hvad er Chimmerite? Det er noget fra det der Ars Magica. Jamen, jeg ved ikke, hvad noget af det er. Jeg hugger det bare. Cinnabar. Det er fra Formcraft. Wow. Skal vi gå ind i Formcraft, eller skal vi lade være? Skal vi ikke udforske alle mods, der overhovedet er i det? Jo. Så skal vi også ind i Formcraft. En tænder. Ja, jeg fik lige en Cinnabar. Quantum Dust. Quantum Dust. Ja. Fedt nok. Jeg fandt lige en lille kulklump. Hvor lang skal afsnittet være, synes du? 20? 25? Eller bare et kvarter? Vi kan godt tage den på 20. 20, det er altid godt. Så skal jeg lige se noget, lige 2 sekunder. Vi har optaget i 9 minutter nu. Okay. Og hvis jeg lige pludselig ryger ud, så er det fordi, der kommer nogen ind og snakker til mig. Og det gør der ikke ved mig, fordi jeg er totalt alone. Lige i dag. Lige nu. Au. Der er noget tænd og noget amber her, det er godt. Hvad man skal bruge tænd til, det er til alle mulige, hvad hedder de der cells, ikke? Ja. Er det ikke også redstone til det, eller er det bare mig? Det er bare dig. Så er der noget andet, du skal bruge redstone til, som du også skal bruge tænd til. Eller er det ikke? Nej, det er kobberkabler og sådan noget. Kobberkabler? Ikke nødvendigvis kobberkabler, men hvad hedder de der circuits der. Nå. Jeg har fundet en abandoned mineshaft, hvis du ikke havde set den. Hvis det er faktisk, så har jeg fundet den.
én fakkel. Og den står sådan ude midt i det hele, så jeg tror, det er dig, der har sat den. Skal vi... Wow, jeg troede, du var alene hjemme. Skal vi have... Hvad hedder det? Skal vi have jernarmer med det samme, eller skal vi bare lade være med at bruge noget på armor? Nå, okay. BRB. Hvad fanden der? Armor måske. Wow, guld. Hey, sulfur. Quartz, tror jeg det er. Certus quartz. Så. Jeg var ved at spørge dig om noget, da du faktisk gik. Tog du din mikrofon af, eller hvad? Eller headset af, eller? Nej, jeg tog det af, og så slukkede jeg det. Mikrofon. Nice, først. Den er string her. Er der ikke? Okay, jeg har fundet en spawner. Det gør jeg også. I den der mineshaft der. Du har ikke været inde i mineshaften, kan jeg se. Jeg kan se, der er rimelig meget spændende ved rundt omkring, så går jeg ud fra den spawner. Var der ikke noget lava et eller andet sted? Nej, ikke her. Kan man ikke sætte waypoints? Jo. B? Nej. Waypoints. V? Nej, det er ikke W. Nå, hvad er man sætter waypoints? Waypoint controls. Okay, Y der zoomer med power source. Waypoint, det er insert. Vi laver den lige om til V. Hvad fuck? Er der allerede noget, man bruger V til? Man bruger allerede V til et eller andet. Enter. Enter, okay. Så enter, der laver man... Jeg er i et waypoint nu. Spawner. Ja. Spawner. Enter. Jeg ved ikke, hvad det der. Spawner. Er der et waypoint her nu? Det er der ikke. Undskylder meget, fordi jeg går for meget frem og tilbage. Spawner, okay. Ja. Hvordan får man den sat? Jeg ved det egentlig ikke. Jeg skriver det, og så trykker jeg enter, og så kommer den bare igen. Med nyt marker name og sådan noget. Det er fordi du har... Det er fordi jeg ved. Waypoint. Det er fordi hvad? Hvor er det? Map writer. Der. New waypoint. Backspace. Kommer lige om lidt. Backspace. Sådan der. Det er derfor. Der er lidt larm udenfor. Jeg beklager meget, hvis I kan høre det. Her går. Det var et kvarter, det her.
Så. Og jeg har lige fundet en masse kobber. Nå, Og nå, nå, nå. en lang minegang. Mere jern. Så skal Så er det vel bare mig, der skal snakke med jer alle sammen. Og det kan jeg bare slet ikke. sådan der, så er jeg tilbage. Godt, du kom tilbage. Det kan godt være, at jeg hopper ud igen, fordi de råber lige lidt af hinanden. Mm. Det er mine brødre. Ja. Du kan ikke se de waypoints, jeg har sat, vel? Nej. Men jeg kan heller ikke selv se dem. Det er lige meget. Der. Her. Jeg mener, hvis du laver en dolly, En Så- dolly. ja, så kan du transportere spawner. Okay. Og kobber. Vi har masser af kobber nu, og masser af jern. Skal vi lave jernarmor, eller skal vi gå i gang med at lave alt muligt andet ud af jern? Jeg tænker bare, at vi går i gang med at lave alt muligt andet af jern. Ja, hvad skal vi bruge armor til egentlig? Altså, det er sådan lidt det. Det er i hvert fald først noget, vi skal bruge til sidst. Jeg glemte at tage. Fik du så noget gravel også? Ja, lidt. Certus dust. Quantum dust. Du har ikke noget lava et eller andet sted, vel? Nej. Der er heller ikke noget lava et eller andet sted, vel? Ikke hvad jeg ved. Nej. Cinnabar, der. Tin ores. Dirty boy. Sulfur. Det er noget med, det skal man bruge til. Hvad man skal bruge sulfur til. Ja, railcraft. Det er til rails. Det er til specielle rails, tror jeg nok. Eller er det bare til alle rails? Søren, har du set nogle af alle de mange byggebloks, der er? Nej. Nå. Men hvordan... vent det. Elevator rail. Hvad sejt. Det er ganske almindelig rail her. Hedder det ikke track? Jo, det gør sgu. Det gør det så. Track. Hvor er den almindelige? Track, der. Nå. Standard rail, 6 af dem, og så en wooden rail bed. Det der. Og vi skal bruge creosote. Creosote, det der man får det. Coke oven, det er det. Og vi skal i gang i en coke oven. Når du vil gerne lave noget tog? Men vi skal også have gang i noget. Jeg har lige fået en sort bog. Ja, det er fordi du har klaret noget i de andre. Lad os gå i gang med de her materials and you. Materials and you, der. Bang. Vi skal også have noget open blocks. De der bricks der. De der, hvad hedder de? De der sorte
Cobblestone. Sorte sten. Ja, sorte sten. Hvad, Dem har jeg tænkt mig at bruge til at bygge huset med. jamen, hvor finder man dem hen? Det er nogle dominer. Ja, men hvorhen? Er det bare i alle mulige... Det er bare nede i jorden. Er det ikke de der vulkanudbrud der? Det er jeg ikke engang sikker på. Der er de Jeg der fandt- vulkaner i Ultimate i hvert fald. Og Ticket og sådan noget. Der er de der vulkaner og sådan. Og forresten, der er en slime island deroppe. Der, hvad fuck er det? Seared tank. Seared block, det er det. Det er dem, vi skal bruge til Tool Forge. Vi skal bruge Tool Forge. Martin. Okay. Jeg kan også se, at vi skal have noget mere gravel. Jeg har noget, hvis der er. Oh. Ja, de der Seared. Er det ikke dem, der byggede den anden base af? Den på Ultimate serveren, så det var? Der hvor du byggede det der sorte noget med glas. Nå, der brugte jeg basalt. Basalt, det er det. Hvor får man det hen? Det er vulkanerne. Skal vi finde sådan en? Det kan jeg godt, men jeg skal lige have lavet det her smeltery færdigt. Nå, men skal vi ikke lave, hvad det hedder? En, hvad hedder det? Nå, lige så sekunder. Ja, vi kørte over tid. Den er på... Altså, så laver vi 25 minutter. Cirka. Okay. Men vi skal have fundet... Jo, vi skal have lavet jetpacks. Sådan at vi kan flyve ud og finde den. Og så skal vi have sat home her. Det har jeg allerede gjort. Slash... Set home. Home set, godt. Og her har vi strøm. Hvad skal vi have strøm til? Det ved jeg ikke. Okay. Til at lave vores jetpacks. Så skal vi have lavet en jetpack. Og... Det kan vi ikke endnu. Men alt det starter vi på i... Eller det fortsætter vi med i næste afsnit. Ja. Så vi ses. Yep. Hej hej. Hvad er det? Ja, kom herover. Farvel.